Jeps. Jeg vil godt præsentere årets mest umulige konfirmationsgave til konfirmanden, som troede, han havde alt. Den er lidt svær at åbne her. Skal det hjælpe? Sådan der. Her har vi så en svejserkniv, og vi har en spacepen. De taler for sig selv. Der kan følge linkene, der følger med gaven, og læse mere om det. Den, jeg godt vil lægge vægt på, det er den her ultimative notebook. Vi ser på den. Ganske almindelig notebook, tror man, men sådan er det ikke. Det er den hemmelige bog, som ikke kræver nogen batterier, aldrig går tabt, når harddisken crasher. Og så er den født med 4 sektioner. Den ene sektion, det er, når man starter herfra. Og den anden sektion, det er, når man starter herfra. Og så er der 2 sektioner herinde. Den ene, når man starter herfra. Og den anden, når man starter herfra. Den kan udvides, som man vil. Der er ikke nogen regel for, hvor man starter i bogen, eller i notesbogen. Den kan bruges lige, hvad man har lyst til. Til små kærestebreve, til kruseduller, til irriterende bemærkninger om sine venner. Bare husk at opbevare den et sted, hvor kun du ved. God fornøjelse.